Det er helt fint, det passer rigtig godt nu. Ja, okay. Du er desværre heller ikke blevet gravid i den her omgang. Nej. Men den gode nyhed er, at jeg kan tilbyde dig et andet forløb, her mens der stadig er tale om dit første barn. Vi har det her forskningsprojekt, der er lige startet op på riget. Så kan du faktisk få 3 ekstra forsøg. Det vil Ja, betyde, at okay. Jeg skal ikke mere. Ja, det skal jeg ikke. Er der plads til os her? Ja, ej. Undskyld, jeg så bare fylder det i stener. Undskyld. Kender jeg virkelig godt. Man kan blive så træt, ikke? Jo. Heldigvis så synes jeg faktisk, at det er nemmere med nummer 2. Altså sådan som om, at man er træt i forvejen. Ja. Ej, hov. Nej, jeg tror, at... Slog hun sig? Nej, hun kommer op igen. Nå, er hun din? Ja. Ja, det er det. Hun hedder Sally. Nå. Det kan man faktisk godt se. Altså, hun ligner dig. Synes du det? Ja. Hvor gammel er hun? Hun er 4. Eller hun bliver 5 til december. Så hun skytte? Ja. I stjernetegn? Ja. Ja. Jamen, det er fordi, det er min ældste Vilfred nemlig også. Nej, hvor er det sjovt. Ja. Det her, det er Nora. Og hun er 6 måneder. Ja. Så jeg er på barsel lige nu. Dejligt. Ja. Nej, jeg tror, hun kalder på dig. Ja, det gør hun også. Ja, hun er lidt morsyg for tiden. Skal du ikke hjælpe hende? Jo. Det skal jeg. Nå, jeg vidste ikke, din kæreste var her. Nej, men ja. Nej, men det er hun. Undskyld, jeg er bare totalt forvirret. Nå. Det må være det med søvn. Ja. Ej, nu spørger jeg lige om noget helt vildt personligt. Ja. Det var, jeg kom lige til at tænke på med graviditeten. Ja. Hvem har så... eller er det så dig eller din kæreste, der har båret Sally? Det har min kæreste. Okay. Ja. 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 Ja, det ved jeg. Ja. Men ja, vi håber, at det også lykkes for mig en dag. Ja. Okay, ja. Det var faktisk også rigtig svært for os at få Vilfred. Nå. Okay. Ja. Og hvor lang tid prøvede I? 4 år. 4 år? Ja. Så. Men så af en eller anden grund, så var det nemmere med Nora. Så. Ja. Hvad med jer? Hvor længe har I prøvet at få nummer 2? Snart 3,5 år.
Ja, okay. Ja. Ja. Og jeg tror, jeg er ved at være der, hvor jeg er i tvivl om det bliver ved med at give mening. Men så har I heldigvis Sally, Ja. ikke? Ja. Så hvor går hun i børnehave hen, Sally? I Kastanjehuset. Nej, det er løgn. Går hun i Kastanjehuset? Ja, hun går i Kastanjehuset. Altså lige herovre. Der går Vilfred også. Nej. Hvor sjovt. Det er sjovt. Og hvilken stue går hun på? Skovtrollene. Skovtrollene. Ja. Hvad skal du gå Vilfred på? Jamen, men alle stuerne er jo opkaldt efter nordiske guder. Ja. Ja, eller det kan også være, jeg husker forkert. Nej, jeg tror da også, vi skal tage hjem af. Ja. Det var rigtig hyggeligt at snakke med dig. Yes. Undskyld, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Ja, jeg har det bare lidt svært for tiden. Jeg håber, det lykkes for dig. Hej Jørgen, det er mig igen. Ja. Jeg har tænkt over det. Og jeg vil gerne prøve igen. Ja. Vil du ikke fortælle mig om den der medicin, du snakker